Vil du gerne vide, hvordan man får AdBlock, og er du irriteret af alle de der ads og sådan noget, så er du kommet til det rette sted, for det her er hvordan man installerer AdBlock til Chrome. Enjoy. God bless me, even though I'm through sneezing. Tonight we taking more shots than flu season. Hvad så dig derude? Vil du gerne have AdBlock, så er du kommet til det rette sted, som jeg sagde i starten af videoen. Undskyld hostet. Så ja, her er stepsene. I skal bare fyre, hvad jeg gør. Først så går I ind på Google og søger Chrome Web Store. Og så er det I går ind på den første, som jeg markerer lige der. Den trykker I selvfølgelig på. Og så er det altså, I går op i søgefaren, i søgefeltet. Og så der skriver du AdBlock. Og så er det, du er her, og så går du bare lidt ned. Så kan du se den her AdBlock med 40 millioner, 50 millioner et eller andet. Og der kan du så se den. Det trykker du så højt til Chrome. Der trykker du. Og det skal du sætte, tryk Add Extension, eller hvordan man siger det. Og der kan du så se, der kommer noget dernede. Det betyder, at den er ved at download. Og bare roligt, det er ikke noget virus det her. Det kan jeg så godt sige. Og så lige der kan I se, at det er installeret. Så ja, det var det. Hvis I gerne vil have flere tutorials, så like og subscribe. Mit navn det er itzmangodk. Og ja, jeg gør ting. Ja.